Ja, en ganske kort demonstration af, hvordan man kan bruge forskellige remedier som kontakter. Det, jeg gerne vil vise her, det er det, der sker, hvis en af de her tønder med krudt i, hvis de, hvis man springer dem, så fungerer det som kontakt, og så sker der nogle ting. Jeg demonstrerer lige her først. De her tønder, de er eksplosive, det vil sige, at de påvirker også hinanden. Så hvis jeg skyder en af dem, så står de så tæt, så de alle sammen ryger i luften. Ja, det prøver jeg lige at se her. Ja. Og det, der sker her, det er jo så, at jeg har opbygget en effekt, som skal være synlig, når man har sprængt den her tønde. De her tønder med krudt i luften. Så lad os kigge på, hvordan det er bygget op. Det, jeg har gjort her, det er, at jeg har bygget en komplet mur, som den skal se ud. Og så bruger jeg to forskellige hider, to forskellige skjulere. Eller gemmer. Jeg har sat dem til at være øjeblikkeligt. Skal de, når man slutter det til, så skal det være øjeblikkeligt, at noget bliver skjult. Der skal ikke være fade-effekt i det her. Og det, jeg så har gjort, det er, at den ene gemmer her, den får strøm herover fra omvenderen. Og det forklarer jeg lige lidt mere om bagefter. Men en gemmer, den fungerer så sådan, at man linker til de ting, der skal gemmes, når den får strøm. Og det, jeg har linket til, det er to stykker mur. Det stykke mur her, og det stykke mur. Og så den her træplatform. De bliver altså gemt, når den her bliver aktiveret. De får strøm fra omvenderen. Lige nu får omvenderen strøm fra den her. Man kan sige, at den er ikke nødvendig i det her system. Den kunne godt have fået strøm direkte fra en af tønderne. Og det fungerer så sådan, at hvis tønden går i stykker, så sender den jo ikke strøm ud længere. Jeg har lige taget den her med, fordi så er det nemmere for mig at demonstrere, at når jeg nu sletter, der hvor det får strøm fra koblingen, så sker der det samme, som hvis jeg havde sprængt en tønde i luften. Nu går der altså ikke strøm ind i den her, og ingen strøm videre til omvenderen, men det gør så til gengæld, at omvenderen sender strøm ud til en masse forskellige andre ting, jeg har sat op. Lad os lige kigge på det. Jeg har brugt nogle af de her partikeleffekt, som er sat til noget ild og noget smoke, noget røg. Man kan sætte tre forskellige til her. Og de er sat til at timingen, at det ikke er 10 sekunder kun, men det er uendeligt, når de får strøm. Så nogle behøver man ikke at skjule. Det er jo altså først, når de får strøm, at de fungerer. Så har jeg en anden partikeleffekt, der sidder heroppe midt i, som har smoky explosion. Der har jeg lagt tre forskellige på her. Jeg ved ikke, hvor meget af det man ser, men jeg synes, der skal være noget heroppe midt i, så det ikke bare er et hul med det samme, men så man lige ser noget komme frem af en røgsky. Og så har jeg lagt en partikeleffekt herinde midt imellem her, som er sådan en paddehattesky's eksplosion, som er lige der, hvor det sker. De får alle sammen strøm på én gang, og nogle af dem bliver altså ved med at få strøm, og eller de får alle sammen bliver ved med at få strøm, men den her eksplosion, den har jeg sat til, den skal bare ske én gang, lige når det sker. Og den partikeleffekt, jeg har heroppe, har jeg sat til, at den skal vare 1 sekund, så det bliver lige lidt længere tid end bare én gang. Og så er der skjuleren, gemmeren. Og det er jo altså hele den scene, jeg har bygget op af ting, der er gået i stykker. De skal selvfølgelig være skjult, når muren ikke er sprængt i luften. Men her har jeg altså lagt forskellige murbrokker og træ og ting og sager. Og alt sammen er så gemt af den her gemmer. Og den her gemmer får jo altså sørge for, at der er gemt hele tiden, så længe den her får strøm fra tønden herovre. Og det gør den, så længe tønden fungerer. Så lad os lige prøve at se det igen her. Trækker jeg den over igen. Sådan her. Tønden leverer strøm til den her.
som gemmer alle de ting, som er murbrokker og ting og sager. Til gengæld bruger jeg en omvender, som sørger for, at de ting, som er de hele ting, de står stadigvæk. Den sidste ting, jeg har puttet på, fordi lyden af en tønde, der springer på lang afstand, den er ikke særlig voldsom, så derfor har jeg også lige lagt en lydeffekt ind her. Jeg har brugt en stenmur, der bryder sammen, lydstyrken hertil, spil overalt. Det skal altså være en voldsom eksplosion, selvom man står langt væk. Stenmur bryder sammen, jeg har brugt en eksplosion, bombe, lad tonehøjden være, som den er, og så har jeg ovenikøbet, så har jeg lagt en eksplosion mere ind, samme lyd, men hvor jeg har kørt tonehøjden ned, så den er dybere lyd. Og de ting kører altså alle sammen, når jeg starter banen, eller de står og venter, og hvis man så på en eller anden måde får sprængt sådan en tynde i stykker, så kan jeg lige lidt mere på afstand. Sådan her, bruger sæt for at sigte, så skulle det altså kunne lade sig gøre at springe muren i stykker. Måske kunne det være fint at lægge nogle murbrokker, der også flyver til siden, og måske en lidt længere eksplosion, som skjuler nogle af tingene. Men prøv at lege med det. Altså som sagt, flere forskellige ting, man kan bruge som tænd-sluk-knapper og få en effekt ud af det.